Jeg tager nogle gange det her som en snack imellem hestene, især når jeg skal ride 10. Ligesom for eksempel i dag. Og ellers så er det her no-go. Det er min groom. De spiser ikke andet. Jeg spiser rigtig tit kødsovs og pasta om aftenen. Og jeg spiser rigtig meget af det her rugbrød. Så har jeg til morgenmad nødder og rosiner oven i muslin. Og det vigtige det er egentlig, at jeg spiser sundt først, og jeg spiser aldrig sukker. Det er kun i form af slik, når jeg har fået det sunde. Har den ene last, der det er slik. Nutella, det er også meget sjældent. Derfor har vi to, men min groom elsker Nutella, og det bliver nødt til at have det, de elsker, for at de gider at lave noget. Men jeg bliver nødt til at være i topform, og derfor så bliver jeg nødt til at spise sund, og hernede under kan I jo se, jeg har noget af det lidt mere usunde, det er sådan noget rice crisps. Og ovenover så har jeg masser af havregryn og nede under rosiner og nødder, og hertil der bruger jeg skummælk, som I kan se her. Og ja, så spiser jeg rigtig meget ost på min rugbrød, og rigtig meget salat, både om aftenen, og så er der til næste dag på min rugbrødsmad. Og så laver man igen om aftenen, og jeg drikker rigtig meget af det her brusvand, hvilket ikke er super godt. Det er jo meget bedre bare at drikke ren vand, som der står her. Og der kan jeg godt lide, at der lige er en lille shot af saft i, som er sukkerfri, som folk siger ikke er så godt, men... Så drikker jeg mere, når det er i kakao. Det drikker jeg også tit efter, lige når jeg kommer ind og har trænet. Så tager jeg lige et glas kakao. Det skulle være godt for at få gang i musklerne igen, og få lavet dem op igen. Og juice, det tager jeg også ofte lige inden jeg skal ind på banen. Det skulle være nogle gode kulhydrater. Det skulle også være godt at dyrke sport på. Og det var så nogenlunde det, jeg spiser mest af. Og så får jeg selvfølgelig alle lasterne også. Det er kaffe. Får jeg en til tre om morgenen, alt efter hvor meget telefon og opkald jeg har. Og ja, så er der yoghurt, tigger jeg. Ja, du tigger ikke yoghurt. Ja, det gør du. Ja, og det var vist det. Over and out. Try again.